skal lige lukke min taske her. Jeg er her. Velkommen. Jeg skulle lige have den der fine lastbil med på videoen. Så. Og min cykel ligger her. Yes, velkommen og velkommen og velkommen. Jeg kom lige i tanke om, at jeg var ved at lave den der videoserie, John venter på bedre tider. Det er rigtig lang tid siden, jeg har lavet en video på den serie. Men jeg har lige kigget på min kalender. Det er simpelthen blevet dag 24 af John venter på bedre tider, 500 dage. Så nu er der kun 476 dage tilbage. Til 1. februar 2001, så jeg kan snart ikke huske det. Der er vist også mere end 500 dage. Der er vist en subscriber, der talte. Det blev 400-532 dage. Yes, men det skriver 500 dage. Og yes, om 500 dage er jeg færdig med mit dårlige online-lån. Til sådan 40% OP. Jeg betaler cirka, jeg ved ikke, 875. Så, men der er altså lige sket det i mellemtiden. Jeg har altså lige optaget et nyt lån. Der er endnu dårligere til 160% OP. Og det er så til, til marts. Jeg har betalt, oprindeligt var det kun 5 måneder, 5.000. Så hedder jeg det dagen efter om 1.500. Og så betalte jeg 1.000 kroner ekstra ind på min kassekredit. Så det går rigtig fint med at få min kassekredit ned. Jeg har fået min kassekredit ned fra minus 17.000, da jeg stoppede med mit shopping spree. Jeg shoppede jo 2-3 uger og gik helt amok og shoppede og fået 30.000. Jeg brugte alle mine kontanter og de ekstra penge, jeg havde gemt i banken til kørekort og en flytning. Det blev brugt, og så begyndte jeg at bruge på min kassekredit. Yes, der stoppede jeg ved minus 17.000 for 2 måneder siden. Jeg har altså ikke brugt penge på den kassekredit over 2 måneder nu. Og i forgårs, eller 3 dage siden forgårs. Yes, forgårs, jeg kan ikke huske det. Yes, det må så være i forgårs, eller 3 dage siden, har jeg sat 1.000 ind på det der lån på 5.000 dårligt. Og så satte jeg i forgårs, eller i går. Jeg kan ikke huske det. Det kan også være i går. Jeg tror ikke, det var i går. Det må være i forgårs, jeg ved det ikke. Men det er gået rigtig fint med at få mit salg. Jeg har simpelthen fået min kassekredit fra minus 17.000 til minus 10.000 nu. Og jeg får faktisk en lille smule over 1.000 kroner i min YouTube-penge. Det tror jeg så bliver sidste gang, jeg får. Og så tænker jeg faktisk på, at jeg holder mig til min plan ved at sætte 1.000 kroner ind på min kassekredit igen her 25. september. Så har jeg 200 kroner ekstra. Jeg burde egentlig betale et mere afdrag på sådan 1.250 kroner. Så. Men jeg får muligvis nogle penge tilbage i varme. Jeg satser simpelthen på det, at jeg får måske 2.000 tilbage i varme. Det ved jeg ikke. Men hvis jeg får mere end 1.250 tilbage i varme, så skal de penge ind og betale et afdrag på det der dårlige nye online-lån på, jeg mangler 5 gange 1.250 kroner. Så. Der skal i hvert fald nogle penge ind på det, et afdrag her. Yes. Men ellers så må jeg se her til oktober, hvor meget jeg har. Om jeg lige kan betale et afdrag mere. Så jeg skal i hvert fald gerne have 1.500 kroner tilbage til måneden til mad og sådan noget. Det tror jeg ikke, det er ikke sikkert, at jeg har det. Yes, men jeg tænker mig at gå, nu står jeg her. Yes, men det hedder jo en gældsfælde, fordi der er en fælde, man sidder i. Og det er mange år, det tager at betale nogle af de lån ud. Det er ikke bare noget på få måneder, det er noget, der går over flere år. Og mens man går afdrag op på sådan nogle dyre lån mange år, så skal man altså også have et liv i mellemtiden. Der er også ting, man mangler, og ting, der går i stykker. Briller, støvsuger, tandlæger, sådan nogle lidt dyre ting. Og det er jo svært, når ens økonomi er kørt helt til bund. Er det svært at finde nogle ekstra 1.000 kroner, dem har man jo ikke. Så det er det, der er problemet, og så kan man jo blive fristet til at hæve noget kredit og sådan nogle ting. Yes, jeg kunne godt have gået rundt indtil nu 25 uger uden at bruge nogle penge. Så det der, jeg simpelthen bare ikke, mit liv er ikke særlig spændende, så
Yes, nu kommer der sådan en ukrudtsbrænder, halløj, og solen står og koger ned på mig. Lad os bevæge os lidt her. Inde i skoven, så kan jeg jo lave sådan en go-tours-video. Nej, det er så mange dage, 400 og 500. Jeg kan ikke rigtig forholde mig til det, for det er jo ikke så sikkert, at jeg er i live til den tid. Det er jo halvandet år og sådan nogle ting, der er jo rigtig lang tid. Så yes, hvis det var 100 dage, kunne man måske lige overskue det. Ikke 1000 dage eller sådan noget. Og nu har vi en helt børnehave, der kommer. Ved du hvad, jeg må gå den her vej her. Yes, jeg stopper videoen her og kort.